sundhedsvæsenets side, hvilke behandlingsmuligheder der er, hvilke hindringer og problemer, som det offentlige sundhedsvæsen stiller for, at befolkningen kan leve sundt. Og det lyder jo fuldstændig grotesk, at vores politikere og vores offentlige myndigheder stiller hindringer i vejen for, at befolkningen kan få en optimal sundhed. Man skulle tro, det var løgn. Men jeg vil prøve at komme lidt ind på det. Så vil jeg komme med nogle løsningsforslag, og til sidst vil jeg så prøve at nævne nogle visioner, jeg har om hvad man kan gøre. For det nuværende scenarie, hvordan er det lige, vi har det i Danmark? Ja, hvis vi prøver at se her, så finder vi en statistik fra OECD i 2005 for middellevetid for både mænd og kvinder, og den ligger altså ikke flatterende for Danmark. Vi ligger i bunden. Når vi ser på vores nabolande som Norge og Sverige, så ligger de væsentligt højere, Italien og Spanien osv., men vi ligger altså helt nede i bunden. Hvis vi ser, hvordan vi har det herinde i København på OECD's hovedstæder, jamen så vil vi også se, at vi ligger faktisk ikke særlig flatterende med suverænt den højeste dødelighed per 100.000 personer under 65 år. Og det er mærkeligt, at vi i København har dobbelt så høj dødelighed som i London. Altså man kan ikke påstå, at der er mindre forurenet i London end i København, for eksempel. Så det må have andre årsager. Måske hænger det lidt sammen med den svenske forsker, som fandt en fuldstændig retlignet korrelation, altså sammenhæng mellem dødelighed i det lokale amt og den lokale skatteprocent. Det kan være, at det har noget med stressniveauet at gøre. Dagens Medicin i januar sidste år, at vi ligger i bunden af den nye sundhedshjælpeliste. Ser vi på sådan noget som brystkræft, hvis vi går ind på lidt mere specifikke sygdomme, jamen så ser vi et verdens gennemsnit, der ligger som den grønne streg her. Vi ser et europæisk gennemsnit, der ligger som den europæiske, som den gule streg her, og den røde streg er jo så desværre Danmark, som ligger suverænt i toppen af dødelighed. Og ser vi på specielt overlevelsen for kvinder, så er den ikke særlig flatterende. Så ligger vi i den suverænt dårligste gruppe med topscoring af dødelighed, sammen med Skotland og Wales, og så ellers Østlandene, Estland, Letland, Litauen, Polen, Tjekkiet, Slovakiet, Ungarn, Rumænien, Bulgarien og Kroatien. Vi ligger altså i et selskab, hvor jeg nok synes, vi burde hævde os over, når man tænker på vores velstandsniveau, som ligger over både Spanien, Italien, Frankrig og Tyskland. Og når vi ser vores nordiske nabolande, så ligger de jo suverænt bedre end Danmark på dødelighed. Så summa summarum, vi har et problem. Og det er som om politikerne ikke rigtig vil anerkende, at vi har et problem. De lægger mærke til hele tiden, ja, men det går da lidt bedre, og nu går det på vej. Nu er det på vej fremad. Den her rapport, den er en uge gammel. Den er lige kommet. Og altså, det er godt nok tallene fra 2002 til 2004, men den er lige blevet publiceret fra EU. Så de tilgængelige data, de siger altså noget andet. Vi ligger meget dårligt. Prøver vi at se denne her på sundhedsvæsenet i 19 OECD-lande, mænd og kvinder, så har vi Sverige for eksempel heroppe, hvor er lige vi har Danmark. Bum! Helt nede i bunden, der ligger Danmark. For kvinder, suverænt i bunden, og for mænd, der ligger vi hernede, sammen med USA i øvrigt, som jo har en tykkelse, der vil noget. Så vi ligger suverænt i bunden af OECD. Hvad kan det være for årsager? Og det, der kan undre lidt, det er jo, at til trods for, at vi er lige så stille og roligt raslet dernede igennem de sidste 30 år, så bruger politikerne stadigvæk de samme myndigheder og organer til at rådgive sig.
det er stadigvæk de samme organer, som de brugte for 30 år siden. Til trods for, at de samme organer i disse 30 år har været medvirkende i deres rådgivning til, at Danmark ligger, hvor vi gør. Jeg ved ikke, hvem der ellers skal synes på det. Det er jo ikke noget, der kommer ud fra. Hvad er det så for årsager? Ja, du får at vide i hvert fald fra ernæringsrådet, det gamle ernæringsråd. Du er for tyk, du ryger for meget, du drikker for meget, du slikker for meget, du spiser for fedt, du motionerer for lidt, du har valgt de forkerte forældre. De ved snart ikke, hvilken undskyldning de. På en eller anden måde, så tør de den altid af på befolkningen. Den bliver altid tørret af på os. Hvad med at prøve at gå lidt bagom og tænke nyt? Der kunne være andre årsager end de sædvanlige, vi får at vide. Farten dræber, hører vi. Der dør 450 mennesker om året i Danmark i trafikken. Det er lige så mange, som der dør af gigtpiller. Der er råd for større færdselssikkerhed, der er særligt ikke råd for større gigtsikkerhed. Der dør flere af at tage gigtpiller i Danmark, end der dør af AIDS. Men der er ikke nogen landsindsamling for gigtpilleramte. Så vi ser efterhånden stort på de råd og anvisninger, som vi får, fordi det er det sædvanlige røv, vi får. Derfor bliver vi tonedøve. Det er det samme, der sker med det massehysteri, der er lavet omkring influenza, H1N1-influenzaen for tiden, pandemi, og jeg ved ikke hvad. Den er mildere end en almindelig sæsoninfluenza. Den har lavere dødelighed. Der dør selvfølgelig nogen, det gør der altid influenza. Men der dør altså færre end en almindelig sæsoninfluenza. Og alligevel skal vi intimideres. Vi skal holdes i en frygt. Hvad er formålet? Så vi bliver tonedøve, og det er det rigtig farlige ved denne her rådgivning fra WHO's side om den nuværende influenzaepidemi. Det er det rigtig farlige. WHO har gjort hele verdens befolkning frygtsom og talt om pandemi. Men pandemi siger ikke et ord om sygdommens farlighed. Det siger kun noget om smitsomheden. Det vil sige, det er en sygdom, som smitter meget let og over hele verden. Men den er ikke særlig farlig. Så WHO spiller virkelig hasard med verdens befolkning ved at råbe ud i utide. Fordi verdens befolkning bliver tonedøv næste gang, hvor der kommer en virus, som er dødelig, og de igen skriger pandemi, så siger vi, ja, det er godt med dem. Det så vi også sidste gang. Min moster havde det, hun var syg i 3 dage. Så verdens befolkning bliver tonedøv over det her skrigeri. Og det er den egentlige fare med det her pandemi, sæbeopera, vil jeg kalde det. Og derfor ser vi stort på råd og anvisninger. Vi er blevet tonedøve. Vi er blevet tonedøve, hver gang ernæringsrådet i sin tid råbte antioxidanter dør man af. Så bliver vi tonedøve over for det sludder. Fordi vi ser, at det er noget røg. Der er ingen liv. Der er ikke så mange, der er døde af antioxidanter i Danmark, som der er døde af at spise hindbær og Polen. Det var et par år siden. Så Fødevarestyrelsen kan måske gøre sit arbejde. Så spørgsmålet er, om sundhedsvæsenet har en rolle her i at gøre os tonedøve, og det er min påstand. Hvis vi ser på forebyggelse, så er det jo også et paradoks, at selv fundamentalistiske vitaminmodstandere, ingen nemt, ingen glemt, har i deres hvidbog om antioxidanter skrevet, at der er videnskabelig dokumentation for, at hvis man kommer under en indtagelse på 65 mg C-vitamin om dagen, så har man en signifikant, det vil sige statistisk sikker øget risiko for kræft og hjertekarsygdomme. Så er det da fantastisk, at anbefale dagligt tilskud absolut skal klemmes ned under den grænse. Det er da utroligt. Det eneste ADT kan forebygge, det er skørbug. Skal man have sygdomsforebyggelse, jamen så er man nødt til at gå lidt højere op. Og der ser vi så de første videnskabelige resultater omkring 300 mg, og så ellers opad. Man kan ikke overdosere C-vitamin. D-vitamin. ADT, det er 5 mikrogram. Der er massiv videnskabelig evidens for, igennem de sidste
5-10 års forskning, at vi kan reducere forekomsten af specielt kræftsygdomme, men også andre vigtige store livsstilssygdomme med omkring 50%, hvis vi får tilstrækkeligt med D-vitamin, og det er i størrelsesorden 40 mikrogram. Ja, men kan man ikke overdosere D-vitamin? Jo, vist kan man det ikke. Men selv de meget forsigtige folk i European Scientific Council i EU, de siger, man kan tage op til 10.000 internationale enheder eller 250 mikrogram om dagen. Så 40 mikrogram, det er langt under de 250. Og det er en god sikkerhed. Og guess what? Hvad tror I virkelig kan forebygge influenza? D-vitamin. Ser vi på selen, så er anbefalet dagligt tilskud det er 40 mikrogram. Der er videnskabelige undersøgelser, der har vist en halvering af kræftforekomst, hvis man går op på 200 mikrogram, som er en fuldstændig sikker dosis at tage af selen. Og i øvrigt har vi lige præcis der et interessant tilskud at tage ved de begyndende tegn på influenza. Der tager man 200 mikrogram selen 5 gange om dagen i 3-4 dage. 200 mikrogram. Man tager D-vitamin 40 mikrogram hver dag. Man tager C-vitamin 1,5 gram 5 gange om dagen. Altså 1,5 gram 5 gange om dagen i 3-4 dage. Og gerne mere C-vitamin. Det er nok til at få en influenza til at forløbe betydeligt mere. Så det vil sige, det jeg vil sige med det, det er, at der er en voldsom skævhed mellem anbefalet dagligt tilskud og det tilskud, som egentlig går ind og forebygger sygdom. Så befolkningen bliver i realiteten misledt og fejlorienteret af Fødevarestyrelsen, når de på et pilleglas kan læse, jamen det indeholder jo 100% ADT hele vejen ned. Det er jo 100% af, hvad jeg har brug for. Tror folk. Men i realiteten burde der stå 20% selen på et glas med 40 mikrogram. Fordi det optimale daglige tilskud, det er 200 mikrogram. Med C-vitamin, der burde der stå det samme. Så i realiteten er det fejlinformering, når der står 100% ADT. Der er videnskabelig evidens for, at vi kan reducere antallet af cancertilfælde med 10.000 personer hvert år, hvis vi fik tilstrækkeligt med vitamin D, C og selen. 10.000 personer om året. Det er godt nok nogen. Der er omkring 34.000 hvert år, der får cancer. Behandlingsmuligheder. Hvis vi går til det, så omkring 60% af den danske befolkning bruger på et eller andet tidspunkt i deres liv ukonventionel eller alternativ behandling af en sygdom. 60% af befolkningen. 80% af alle kræftpatienter gør brug af ukonventionelle metoder eller alternativ behandling. Enten som et reelt alternativ eller som supplement oftest til den konventionelle behandling på sygehus. 80%. Men hvis man brækker et ben, så går man da ikke til biopat. Man går da ikke til alternativ terapeut, hvis man har brækket et ben. Hvorfor? Hvorfor er der den forskel? Men det er der fordi ortopædkirurgerne, de kan jo gøre deres job. De er jo ganske fortrinligt udmærket til at sætte et ben sammen igen. Men hvordan er det lige, det går med onkologerne? Kan de helbrede kræft? Ikke særlig godt, vel? Det er omkring 50%, sådan i rundtal. Og der er i det store hele ikke sket en pind de sidste 35 år af fremskridt inden for cancerbehandling.